Hej og rigtig hjertelig velkommen til. Jeg er Crusader Gaming og rigtig hjertelig velkommen tilbage efter nogle par dage uden videoer på kanalen. Jeg har skrevet på min Facebook side her tidligere i dag, den 4. i 10. Jeg ved godt, jeg har skrevet forkert, tror jeg, den 6. i 10. eller 9. i 10. tror jeg faktisk, jeg har skrevet. Men i hvert fald så undskyld i hvert fald for redigeringen. Jeg redigerer måske muligvis efter det her video her. Om at jeg måske har skrevet en lille smule forkert med selve det med opslaget med selve min Facebook-side. Så det må jeg sgu undskylde. I dag, der er det en lille speciel video. Jeg ved godt, den ikke er ret lang. Eller, det ved jeg ikke rigtig endnu, for nu sidder jeg og optager den. Og nu sidder jeg og ævler fuldstændig, jeg skal lige have en sort drik, fordi jeg er tør i munden. Very nice. Cola faktisk. En eller bada, cola, cola, bada, bada. Og så er sura med. Det følger med i de nye, by the way. Sikkert. Whatever, you know. Men i dag, der er det en lille hurtig video om, at selve vores undertitel. Nu siger jeg undertitel, fordi den er ikke øverst mere. Fordi den her video, eller den her titel her, den er simpelthen for lang til, at man ikke kan se mit krødhoved ordentligt. Så derfor er sådan en undertitel her nedenunder. Så det kommer her. Videotitlen, den er selvfølgelig Dansk Danish Vlog 35, tror jeg, vi er. Tror jeg. Tror i hvert fald, vi er i 35 vlog. Den hedder videoer, underskriften, og det gør den på grund af, at lige nu pt, så kan jeg ikke spille noget som helst. Og vi snakker for Steam af. Jeg kan ikke engang spille Uplay spil som Watch Dogs, fordi jeg faktisk allerede tænkt på, at jeg faktisk gerne vil lige lave den her video her med, at, eller lave en serie med den. Men jeg kan ikke få lov. På grund af, at selve mit net er det shit. Det er kun det, at jeg kan tage den her 720 pixels format. Og jeg tror bare, at det ikke er nu i 720, fordi man kan ikke rigtig se nogen forskel med i 1080, undtagen at min undertitel her, den bliver i, ja, i 10.000, eller 1080 pixels. Det er sådan lidt åndssvagt, men det er på grund af mit HD-kvalitet på selve mit kamera her. Det kører i 720 pixels. Så det er stort set derfor, at den kun bliver lagt ud i 720. Men den hedder videoer-videoen. Den hedder videoer-videoen. Og det er den på grund af, at jeg simpelthen ikke kan lægge noget ud. Jeg ved ikke, hvornår der kommer til at være nogle videoer, til at jeg kan lægge den ud. Men jeg håber selvfølgelig på et eller andet tidspunkt, at jeg kan. Ellers så kommer der i hvert fald nogle videoer med nogle vlogs. Jeg kan også lige fortælle jer en anden ting med, at hvorfor jeg ikke kan. Eller heller ikke har, hvad hedder det, filmet overhovedet. Uden at jeg faktisk vidste, at mit net var det shit. Så er det på grund af, at jeg simpelthen har i torsdags og i onsdags. I onsdags, der var det kl. 6. Og, eller var det torsdagen? Torsdagen tror jeg faktisk, det var. Torsdagen var jeg til klokken 6. Det var meningen, at jeg skulle have været til klokken 9, fordi, you know, times shit, times money, you know. Og ja, det blev ikke til noget, så det gav jeg sgu ikke. Så jeg kunne lige så godt tage hjem derfra, hvor jeg faktisk havde fremlagt. Og så tænkte jeg, hvad fuck er det, du har fremlagt, Christer? Skal jeg fortælle dig, lille børgeunden? By the way, vi har rundet 28 subscribers. Velkommen til dig. Vi kalder den også lige 28 subs, mens vi nu er i gang. Hov, kan vi tage nu lære den, du har sgu ikke meningen. Jeg er nok nødt til lige at gøre den her en lille smule, jeg ved ikke, om det er sådan her, det er det, men nu kan lige godt gøre det. Sådan her. Så er det den der, vil vi gerne have. Sådan der, den ligger vi lige der. Man kan ikke lige se det, fuck mig. Så gør vi sådan der. Sådan der, lige nej, det, så kan det lige være der, heldigvis. Men det er simpelthen Dansk/Danish Vlog 35 videoer og 28 subscribers. Det er pisse fedt. Det er virkelig, virkelig awesome. Og rigtig hjertelig velkommen til dig. Jeg ved ikke rigtig, hvad du hedder, men du kommer i hvert fald i en video, hvis du gør dig synlig på et tidspunkt, fordi jeg ved ikke, om jeg kan kalde det shoutout videoer, fordi det er mere sådan et subscriber special. Jeg ved ikke rigtig, hvis I har nogle forslag til, hvad et næste video, den kan byde på, når jeg kommer op i det der større tal af subscribers, så skriv endelig ned i kommentarerne, hvad det egentlig bliver til, fordi
Jeg har overvejet, om jeg skal lave en 1 kilo bacon. Jeg tænker også den. Men altså, your choice. Og så følger jeg bare det. Altså, jeg kan ikke rigtig, jeg er sådan lidt lidt tør for en lille smule med, hvad fuck er det, jeg skal lave. Så derfor så tænker jeg sådan, at det må jeg sgu selv lige finde ud af, hvad I egentlig vil. Fordi det kunne være awesome, hvis I også selv kom med nogle forslag til, hvad jeg egentlig godt kunne lave i de her videoer med 28 subscribers. For eksempel, nu er det 28 subscribers. Det er ikke en video med YouTube special igen, efter lige en anden, efter 25 subscribers faktisk. Det var så 27 subscribers, fordi jeg fik den inden for 10 minutter igen. 10 minutter. Fucking 10 minutter. Og det er pisse fedt, du egentlig er her. Jeg kan ikke huske, hvad du hedder, men awesome, du skrev til mig. Bare men awesome. Men jeg har simpelthen fremlagt en Batman reklame. En Batman bio reklame. Batman reklame. Den er i hvert fald i A3 format. Jeg vil gerne vise den lige her. Men jeg har simpelthen ikke billedet på mig. Håber jeg selvfølgelig, at jeg får på et eller andet tidspunkt, så I kan se den. Men det bliver i hvert fald en anden video, i hvert fald på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke, om det bliver en Minecraft-video, eller om det bare bliver igen en vlog, eller hvad det nu bliver. Fordi lige pt. Så har jeg sgu ikke det der billede der. Det er min mor, der har det. Og hun vil ikke sende mig det. Sådan noget, fuck that shit. Hvad så er det det? Whatever. You know that shit. Så lige pt. Så har jeg sgu ikke noget billede af det, som jeg har fremlagt. Men jeg håber selvfølgelig, at jeg vinder en konkurrence med en sodavand med i sugerør. Awesomeness. Så det er awesome. Så det er egentlig det, det egentlig byder på. Der er ikke så meget mere. Der er by the way kommet nye thumbnails til dem, der ikke ved det endnu. Så kan jeg lige fortælle jer, at jeg har lavet min musikvideo om med selve Zoomer, der har lavet den. By the way, slash Christian. Sådan næsten det samme som mig. Ja. You know that. Men han lavede den her video her til mig, og så tænkte jeg, så må jeg skulle lige lave nogle thumbnails, når jeg nu alligevel har Photoshop åben over på min skole. Så tænkte jeg, så kan jeg også lige lave noget Wake on the YouTube channel. Og så tænkte jeg, fuck that shit, og så gør jeg det sgu. Det gjorde jeg. Og så blev det ved. Så jeg lavede de enkelte vlogs. For helvede. Kræftet med ikke holdt ud. Så stikker man da lige den her. Så det er egentlig sådan, det fungerer. Der kommer faktisk også to videoer op på Facebook. Det vil sige, det er den ene, og så er den anden, der hed en vlog. 34, tror jeg, den hed. Vi er faktisk i, jeg skal faktisk rette den her. Den hedder faktisk 34, undskyld. Fordi den hedder faktisk 34, kom jeg lige hurtigt tanke om. Den her, den hedder simpelthen 34. Så det er sådan set, lige hvad jeg egentlig kom hurtigt tanke om, at jeg faktisk har skrevet 33 på den nye format, som jeg har lavet. Så det er egentlig det. Men der kommer i hvert fald nogle nye, altså der bliver ikke lavet om på de nye thumbnails, fordi de kommer til at være sådan her hele tiden. Så det er egentlig sådan, det er. Very nice. Så gaming vlogs, de har en computer på sig, en eller anden, jeg har fundet på Google, og jeg tænkte, altså den havde sgu ikke andet end gaming på sig. Altså jeg kunne godt have lagt nogle flere spil på thumbnailen, men jeg tænkte også, det skulle ikke ret meget med gaming at gøre. Jeg kunne måske godt have lagt Watch Dogs billedet op af den på min thumbnail. Det havde jeg så ikke lige tænkt over på det tidspunkt, men fordi jeg kom i tanke om, hvad fuck kan jeg lægge ind på min thumbnail, når jeg fucking er ved at lave det her, altså. Og så når jeg har lavet min video her, så handler den om Watch Dogs, og så er det ikke om en computer på ens med naturbilledet, hvilket ikke giver nogen fucking mening. Fucking your mind that shit. Så det er egentlig sådan, det er. Så, men igen, der er kommet mig på billederne nu, så jeg kommer til sådan noget. Og by the way, en lille ting, som jeg gerne vil lige allerede komme ud nu. Så plejer jeg lige at klippe min video igennem på YouTube, bare lige. Altså ikke bare lige, men bare lige første gang, og så se hvordan den egentlig ser ud, når du sætter den i 0,5, fordi jeg lyder seriøst som et eller andet fuldstændig fucked up rumen, you know. Det lyder virkelig som om jeg har
Eller en på crack, eller hvad fuck det er. Fordi det er virkelig fucked up, når jeg snakker med slow motion stemme på 0,5. Så sætter den i det mindste. 1,5 kunne faktisk også være fint nok at sætte den i. Men 0,5, det er rigeligt, og så lyder det bare sådan her. Jeg har faktisk også lavet en lille tutorial video. Det lyder virkelig fucked up. Hvis I hører den her video i 0,5, og jeg lige har sagt det der i den der slow motion effekt, så lyder det endnu mere lort. Så men i hvert fald, så det er mig, der er på tur med naturbillederne, og det er jo bare pissefedt, eller slash, men thumbnails hedder det. Og det kan man kun, når du har lagt nogle specielle videoer ud, eller ikke nogle specielle videoer, fordi du skal ikke lave nogle vlogs, eller du behøver at lave nogle gameplays. Du skal bare lægge nogle videoer ud, og så kan du få nogle nye funktioner til YouTube. Det er meget nice. Det lyder faktisk, som om du faktisk får nogle achievements, og så kan du løse op for dem, og så når du gør det, så kan du bruge dem, og det er nice. Og nu vil jeg starte den her lille video her. Hvorfor jeg lyder som fisken lige nu, det ved jeg faktisk ikke. Men sådan er det, og nu gør jeg det. Og nu jeg tror bare, jeg stopper nu. Så vi ses meget snart i den næste episode. Husk at dele og like, subscribe, hvis du har lyst til det. Og vi ses meget snart. Og velkommen til den 28. subscribers. Det er fedt at have dig på kanalen. Så nu synes jeg bare, vi skal køre den outro der. Så vi ses.